Jeg har forsket i, hvad der sker, når man har fejl i natrium-kalium-pumpen. I mennesker er der nogle patienter, der har mutationer i genet, der koder for natrium-kalium-pumpen. Og de her mutationer, de forårsager fejl i pumpen, og derved forårsager de svære neurologiske sygdomme. Og ved hjælp af musemodeller har vi så undersøgt, hvad der sker, når man har de her fejl i natrium-kalium-pumpen. Det, der motiverede mig meget, det er, hvor vigtig natrium-kalium-pumpen er som et protein, ikke mindst i forhold til cellefysiologisk aktivitet. Udover det synes jeg også, det har været vigtigt for mig, eller interessant, at Aarhus har haft en rig historie omkring forskningen af natrium-kalium-pumpen, og ikke mindst fra Jens Christian Skov, som fik Nobelprisen for at opdage pumpen. Det er vigtigt, fordi at natrium-kalium-pumpen er så et vigtigt protein for samtlige cellefysiologiske aktiviteter. Og så er det også vigtigt, fordi at der er patienter både i Danmark og i resten af verden, som har mutationer i natrium-kalium-pumpen, og pt. Findes der ingen behandlingsmulighed for de her patienter. Det mest interessante ved forskning, det er, at man har muligheden for selv at, eller man stiller et spørgsmål, og så skal man selv finde ud af, hvordan man kommer hen til svaret. Og det kræver selvfølgelig en lang række midler undervejs, hvor man kan kigge på, hvordan andre folk har gjort det før, hvor man kan prøve at lave nye metoder selv, og så lave en blanding af det her, så man får, og i sidste ende kunne svare på sit eget spørgsmål. Og det synes jeg, det er det mest interessante ved at forske. På en eller anden måde synes jeg, at det er også bare et almindeligt arbejde, man har. Men jeg synes også, at man har på universitetet i forskningsmiljøet, har man en lidt større mulighed for at arbejde frit og arbejde med lidt mere rummelighed, og man kan selv finde ud af, man kan selv bestemme, hvad man er mest interesseret i, og så har man mulighed for at forfølge de interesser. Jeg håber, at min forskning kan være med til at bidrage til en generelt større viden om natrium-kalium-pumpen selvfølgelig, og så også måske på den længere bane være med til at afhjælpe de her patienter med mutationer i natrium-kalium-pumpen og kunne udvikle nye behandlingsmuligheder for dem. Det er selvfølgelig håbet.